Jamen, det giver en god følelse. Man får en følelse af at være social, og man får en følelse af, at man har en sparringspartner, så man ikke står alene med tingene. Uden et samarbejde var jeg aldrig nået til der, hvor jeg er i dag. Jeg er rigtig glad for at have samarbejdspartnere, forskellige af dem. Samarbejde gør forskellen, både på dit arbejde og til OL. Dong Energy støtter de danske atleter i Rio.